Jeg hedder Stig, og jeg lever af at undervise i Tai Chi. Så en af de våben, vi bruger i Tai Chi, det er en kniv, eller på kinesisk en dave. Vi vil nok sige, at den er lidt stor i forhold til den almindelige kniv. Så kniven, den kan man bruge til at skære med, man kan bruge til at stikke med, man kan bruge til at hugge med, og der er også forskellige teknikker med skaftet. Okay. Når vi træner med kniven, så træner man nogle bestemte kvaliteter, nogle indre kvaliteter i sig selv. Og det er svært at få fat i de samme kvaliteter, hvis jeg ikke havde kniven. For eksempel står kniven for mig i dag. Det kan være, det ændrer sig med tiden. Meget for besindighed. Når man står med sådan en stor fætter i hånden og skal håndtere den, så bliver man nødt til at styre sig selv. Det kræver faktisk meget koncentration. Det er noget andet end at stå med en lille køkkenkniv hjemme i køkkenet og skrælle gulerødder. Jeg bruger kniven til at skærpe mit sind. Af og til kan man også bruge nogle af kvaliteterne, f.eks. at skære igennem, hvis der er en situation, som er pressende. Så man kan på den måde bruge det i sin dagligdag. Carlo Castaneda har skrevet en bog, som betyder meget for mig, der hedder Eventyrens Tale. Det drejer sig om at leve som en kriger og prøve at gribe alle de chancer, som er i nuet. Fordi at i Tai Chi, der arbejder vi også på at blive som en kriger. Det skal ikke misforstås, det er mere sådan en mental indstilling. Fordi Tai Chi er så svært, at hvis sindet vandrer forskellige steder hen, så er det ikke Tai Chi. Så mærker vi ikke energien i bevægelsen. Så derfor tror jeg med tiden, at man vil blive bedre til at være til stede nu. Og det har vel en eller anden form for lighed med den gamle shamanisme, som Carlo Castaneda har skrevet om.